Min klasse og jeg, vi holder den 29. oktober en Knæk Cancer Festival, hvor I kan komme op og støtte Knæk Cancer, og I kan tage de små med, så de kan lave noget boldkast, og I kan få noget kage og kaffe, og så er der også en tombola, hvor der er rigtig mange fine præmier og sådan noget. Det har været mega fedt at være med til Knæk Cancer Festival, fordi det har været så fedt at støtte op omkring sådan en god sag. Også fordi det er frivillige timer, vi har brugt på. Alle folk har været glade, og når folk de kom, så har det altid været et smil, og alle ungerne løb rundt og legede. Og da vi så i tv, hvor mange penge vi havde tjent ind, og det kom i tv, det var bare det fedeste oplevelse. Det var helt vildt. Man blev helt excited. Jeg synes, det er fedt at være med til Knæk Cancer, fordi at, jeg synes, det er godt at gøre en forskel. Jeg synes, det er en helt vildt fed måde at stå sammen som klasse og hjælpe andre. Og jeg kan godt lide at være med til at knække cancer. 2 år siden, der døde min mor af kræft. Og da jeg så kom hjem, og så jeg hørte, at de havde lavet det her Knæk Cancer-projekt, så blev jeg bare rigtig glad. Specielt da så fik vi samlet 30.000 kroner ind, og det var bare fedt, at man sådan følte, at man havde hjulpet så meget med Knæk Cancer. Jeg kan godt lide at være med til Knæk Cancer, fordi jeg synes, det hjælper meget til andre folk. Så må jeg meget gerne støtte os. Støt os! Støt os! Støt os! Støt os! Støt os! Støt os! Støt os!